God morgen og velkommen til Engage webinar, der hedder Introduktion til Microsoft AI og Copilot. Det bliver holdt her den 21. november 2023, og det siger vi, fordi at det går stærkt på det her område, så det er, hvis man ser det her på bagkant, så er det det virkelighedsopfattelse, vi havde her i november 2023. Men lad os kaste ned i det. Der er lige lidt praktisk information, inden det her er et, der er også en agenda. Men der er lidt praktisk information. Det er et Teams live event, det vil sige, at vi kan ikke se og høre jer. Så I skal stille spørgsmål i Q&A'en. Det gør, jeg smider spørgsmål ud lige om lidt, så I kan se den. Og webinaret bliver optaget og delt efterfølgende. Der har været lidt råd med nogle tilmeldinger, så hvis I ikke modtager det, så send en mail til enten mig eller Martin, så skal vi nok sørge for, at I får det efterfølgende. Det skulle gerne komme ud inden for 48 timer. Ja, lad os dykke ned i det. Vi har rigtig meget omkring AI, for der sker rigtig meget på området. Så lige en kort indflyvning til, hvem vi er. Jeg hedder Esben og er en af partnerne i Engage. Min baggrund er en forretningsmæssig baggrund og en projektimplementeringsvinkel på alt det her. Så det er min interesse i det, hvordan får vi det her til at give værdi i forretningen. Og så er det Martin. Yes, og det er så mig, og jeg er så også en af partnerne i Engage, og jeg har en mere teknisk indgangsvinkel. Jeg er uddannet hardcore nørd, og nok af den årsag også synes, det er vanvittigt spændende, når der kommer sådan noget som AI, en ny teknologi, der disrupter det hele, som vi kan begynde at bruge på nye måder. Jeg har også brugt en del af min arbejdsliv på at arbejde med ind mod forretningen, så jeg bruger rigtig meget tid på at finde ud af, hvad folk ønsker, og hvordan vi så kan omsætte teknologien til at løse de behov, der er ude i virksomhederne. Ja, tak for det. Tak for det. Lad os dykke ned i en kort præsentation her af at sige, hvem er så Engage? Jamen, vi har til formål at skabe bedre digitale arbejdspladser, således at jeres medarbejdere er både effektive og engageret. Og den effektive del er jo i hvert fald en del af hele det her AI. Altså, hvis vi får det brugt rigtigt, så kan vi nok øge effektiviteten væsentligt på det. Men det er det, vi laver med udgangspunkt i en modern workplace. Så hvis vi dykker lidt ned i at sige, hvad betyder det? Jamen, så arbejder vi rigtig meget omkring engagementet. Det er klassiske intranet, SharePoint intranet, de findes stadigvæk. Vi gør det nok på en anden måde, end vi gjorde for 10 år siden. Så er det vidensdeling og samarbejde. Så er det hele produktiviteten. Jamen, der har vi jo arbejdet med Power Apps og Workflows indtil nu. Men der kommer hele det her AI og Microsoft Copilot, og det hedder mange ting, men det kommer Martin ind på om lidt. Og så er det hele performance-delen, sige, hvordan får vi forretning ud af det her, og vi har egentlig også, at vi sælger og rådgiver omkring licenser, fordi man skal være vågen i Microsoft Online-univers i forhold til at sige, hvad er med og ikke med i deres licenser. Så det har vi også med. Godt. Det vi ser, det er, at der hvor vi får værdi ud af det her, det er, når vi sætter brugeren i centrum, i stedet for at sætte teknologien i centrum, så sætter vi brugeren i centrum og siger, hvad er det her for nogle use cases, de har. Og det vil også gøre sig gældende omkring hele det her AI, og sige, hvad er det egentlig, vi skal bruge det til? I stedet for, at vi skal til udgangspunkt lige at sige, nu skal vi bruge AI, så skal vi kigge på at sige, hvad kan vi egentlig bruge det til? Og det er egentlig udgangspunktet for, hvor hele vores forretning har været det i et stykke tid. Klassisk har vi arbejdet med SharePoint Teams, Power-platformen, så hele det her Viva-univers, som er de her apps til Teams. Og så over i højre side, logoet har udviklet sig lidt over tid, men lige nu ser det sådan der ud, Microsoft Copilot. Så det er det, vi arbejder med, men jeg tror, at det var nok om os, var det ikke, Martin? Jo, det var det, og hvad hedder det, skal jeg lige have mit eget billede på igen. Jeg vil lige knytte en ganske kort kommentar til den her, fordi lige nu der sidder Copilot-logoet nede i højre hjørne dernede, som du siger. Jeg tror faktisk, at inden for ganske kort tid, så flytter det logo sig op på stort set alle de andre også, fordi det er noget, der kommer til at blive en hjælper i hverdagen for rigtig mange, og ikke kun for dem, der skal lave automatisering. Men lad os snakke lidt om Copilot og generelt Microsoft AI, men for at gøre det, eller inden vi gør det, så synes jeg, at vi skal træde et enkelt skridt tilbage, og så snakke omkring, hvad hele den her, hvad ligger der bagved, når vi snakker kunstig intelligens, eller AI. Der ligger det, der hedder en LLM. Det står for en Large Language Model. Og det er sådan en stor sprogmodel, ja. Jeg har fået lidt
vi hopper lige herned til. Det er en kæmpe stor sprogmodel, som der er gået rigtig meget energi i fra, når vi snakker Microsoft Copilot og hele det univers, de arbejder i, så er det jo OpenAI, der har lagt rigtig meget energi og rigtig mange mandetimer i at udvikle den her model, som så træner sig selv på enorme mængder af tekst. Og det er jo super nemt her i 2023, fordi der har vi jo hele internettet til rådighed til at træne modellen på. Og det den så egentlig gør, det er, at når den modtager noget tekst fra en bruger, jamen så forsøger den at forudsige, hvad er det næste, der vil skulle siges her, ud fra al den information, den har til rådighed. Og det kommer vi så tilbage til, hvordan den gør. Men det, at den gør det betyder jo så, at den kommer med nogle svar. For når der kommer et spørgsmål, så det næste, der naturligt kommer derefter, det er jo så et svar. Eksempler på de her Large Language Models, LLM'er, det er som sagt OpenAI. De har de her modeller, som de kalder GPT. De har GPT 3,5, og de har GPT 4 lige pt. Så er det også Googles Palm hedder det nok bare, PLM. Som blandt andet bruges i deres chatmaskine, som hedder Bard. Nu er vi jo et Microsoft-hus, så vi holder os til OpenAI's modeller i hvert fald i dag. Hvis vi skal tage og kigge på de to modeller, der så er inden for OpenAI, GPT 3,5 og 4, så er der nogle væsentlige forskelle på dem, men de er begge to udviklet af OpenAI her, som Microsoft jo har spyttet rigtig mange millioner i for at få udviklet. GPT-4, som er den nyeste, det er til folk, der bare følger overskrifterne i nyhederne, er nok ikke gået jeres næse forbi, at det er den, der er den mest avancerede. Men den er faktisk avanceret på rigtig mange forskellige punkter. Den er i stand til for det første at håndtere længere prompts. Prompts, det kommer vi også tilbage til, men det er, når man spørger en kunstig intelligens om noget, så prompter man den. Den er også i stand til at komme med længere svar, så mere uddybende og fyldestgørende svar. Derudover så laver den ikke så mange faktuelle fejl. Det var der rigtig meget om bare for et halvt år siden. Der var der rigtig meget fremme i medierne. Hvad gør vi, når vi begynder at snakke med AI? Fordi den kommer med forkerte svar indimellem, og det gør den stadigvæk, men det er, de har fået luet rigtig godt ud i det med indførelsen af GPT-4. Og så er den også i stand til at være mere kreativ. Den er simpelthen i stand til at forstå og producere flere sammenhængende ting og selv finde på. Og det er jo lidt det, en kunstig intelligens, i hvert fald i min optik, skal være god til. Det er også at finde på. Så den ikke kun tager al den viden, vi allerede har, og beriger os med den. Den kan så også generere mere komplekse opgaver, og som jeg også allerede har nævnt, komme med mere komplekse svar, eller mere præcise svar. Og så er det også det, der hedder en multimodal model. Det er et ord, jeg lige skal holde tungen lige i munden for at sige. Multimodal model. Og det betyder, at den ikke kun kan tekst, det betyder, at den også kan for eksempel billeder. Og i princippet kan den faktisk også noget med video. Microsoft har i hvert fald en service, som gør den i stand til at analysere en video, og så selv sætte kapitler ind i videoen, så man får links direkte til de enkelte ting. Så den kan på rigtig mange forskellige områder hjælpe os, den her. Og hvis vi så kigger på, hvad kan AI rent faktisk hjælpe os med i det hele taget? Og det her, det er jo igen et øjebliksbillede, og det er nok et øjebliksbillede, som allerede er for gammelt i forhold til, at jeg måske sad og lavede de her slides helt færdige i går. Men den kan i hvert fald hjælpe os med at søge. Så den har hele internet til rådighed. Så du kan spørge den om noget, og så kan den søge internettet igennem, eller den har allerede internettet søgt igennem, og så kan den så svare ud fra det, der står der. Så kan den også generere. Den kan generere, som sagt, tekst, og den kan generere billeder også. Jeg har ikke set nogen endnu, som i hvert fald på en fornuftig måde kan generere video. Så det har vi stadigvæk til gode. Så kan den også lave det, der hedder completion. Og completion, det er, når man beder den om at rent faktisk, jeg giver den noget input, og så kan den så, gøre det færdigt, kan man sige. Så hvis jeg har skrevet et lille indlæg til sociale medier, så kan jeg så sige til den, det her, det er mit oplæg, kan du ikke gøre det fedt? Og så kan den så gøre det. Så kan de også køre forskellige analyser, og det kan være analyser på rigtig mange forskellige ting. Det kan være analyser bare på alt muligt data ude på nettet. Det kan være analyser til specifikke dokumenter, du peger den på, eller data, du giver den som input.
Den kan også lave billedanalyse, som allerede nævnt, og videoanalyser og dokumentanalyser selvfølgelig. Og så har Microsoft i hvert fald også en service, som via den her også kan lave anomaly detection. Og anomaly detection går ud på, hvis den får noget kontinuerligt input, så kan den se, hvis der i det input lige pludselig er noget, der stikker ud. Det er jo super fedt til, hvis vi skal lave nogle analyser på nogle ting, der sker hele tiden. Det kunne være et aktiemarked, for den, hvis det er den vinkel, vi tager på det. Og hvis vi så hele tiden fodrer den med, hvad er aktiepriserne nu og her. Hvis der lige pludselig er en aktie, der stiger meget eller falder meget, så vil den kunne komme og sige, der sker noget nu, som ikke plejer at ske. Der er noget udsving i de data, jeg får ind her, så det skal vi kigge på. Så har vi også det, der hedder machine learning, og det er jo det, som LLM faktisk rent faktisk selv kan. Den kan jo lære sig selv at blive bedre, så jo mere vi snakker med den, jo mere vi prompter den, jo bedre bliver den til at reagere på de ting. Specielt hvis vi også kommer med noget feedback til den. Det kommer vi også lidt tilbage til i forhold til de her prompts, vi skal snakke med den om. Der er også både ansigts- og stemme, genkendelse, så vi vil kunne bede den om at genkende mig, eller genkende min stemme. Det er ikke bygget ind i de modeller, som ligger, eller det er bygget ind i modellerne, men det er ikke bygget ind i den service, som den tilbyder ud af boksen, når man kigger ind på internettet og går ind på ChatGPT's hjemmeside. Og så er der jo garanteret en hel masse mere, eller flere, som jeg ikke lige har fået med her, og lurer mig om ikke også, der er kommet en 5-10 stykker siden i går. Så der er rigtig meget i det her. Hvis vi går lidt videre, og det skal vi jo, til det store overblik, så er det er Microsofts bud på, hvad de kan og hvad de gør med AI lige nu. Og det bliver måske en lille bitte smule småt, men som I kan se herinde, så det som Microsoft har helt centralt, det er Microsoft Copilot. Det er simpelthen det, de kalder alt deres kunstig intelligens. Der var jo Ignite her i sidste uge, og der var det der på deres keynote, der sagde Jeff Teper, at it's the era of copilots. Så det er simpelthen den tid, vi er i lige nu, det er copilots, der kommer til at være gældende og virkelig signifikante i forhold til vores arbejde her. Og inden for forskellige områder, der har de så forskellige produkter og forskellige services, de kan yde med Microsoft Copilot. Og det er inden for Modern Work, det er Data and AI, Browser and Search og hele vejen rundt her. Vi har 3 kvarter til vores webinar i dag, som nok efterhånden er kogt ned til en halv time. Så jeg har lige tilladt mig at skære noget af det væk og sige, det når vi simpelthen ikke at snakke om i dag. Men vi skal snakke om Modern Work, vi skal snakke lidt om Browser og Search, og vi skal snakke en lille bitte smule om operativsystemer. Ja, og så nævner jeg lidt om Power-platformen også, så det er derfor, den heller ikke er helt grådet ud derovre. Men hvis vi så ser fra et Microsoft-synspunkt igen, og siger, vi kigger ikke nødvendigvis og skiller det op i de 3 pillars, som Microsoft har her med Modern Work, Browser, Search og Operating Systems. Men vi vil egentlig gerne vende den om og sige, hvad er det for nogle produkter, Microsoft tilbyder. Der har jeg sådan en lille grafik, som jeg selv har begået her, den er jeg meget, meget stolt af. Men vi har den her Large Language Model inde i midten, som jo så er GPT, enten 3,5 eller 4 i Microsofts tilfælde. Og hvis vi starter fra toppen, så har vi ChatGPT, som jo i princippet ikke er et Microsoft-ting, men vi ved bare alle sammen, at det er Microsoft, der har sponsoreret langt det meste af det i hvert fald. Men ChatGPT tilbyder jo noget, de tilbyder den her chat, som vi selv alle sammen kan snakke med. De tilbyder også, at man kan tilkøbe en Plus og en Enterprise version af dem, det kommer vi lidt tilbage til. Så tilbyder Microsoft jo Copilot, det er et Microsoft-værktøj, som kan meget det samme som ChatGPT. Og så tilbyder de også noget, der hedder Azure OpenAI, som er en meget mere fleksibel model inden for kunstig intelligens. Og så er alt resten. Det er jo alt, hvad der ellers findes derude. Det er blandt andet Google Bard, og det er de ting, som vi sprang over på det tidligere slide her. Det er de her 3 produkter, vi fokuserer på i dag. Så hvis vi starter med ChatGPT, den var fancy, den flyttede sig selv derud. Så det ChatGPT, den kan i dag, det er, at den kan lave søgninger. Så når du spørger den om noget, hvad skal vi finde på? Hvem er præsident i USA lige nu? Jamen, så kan den søge internettet igennem, og så, så kan den give dig et svar.
Derudover så kan den også generere tekst, hvis du går ind på ChatGPT's gratis version her, og så kan den også lave det, der hedder completion, så den kan færdiggøre din tekst for dig. Der er jo en vis sammenhæng med den her generation og completion i forhold til at generere tekst. Det man skal være opmærksom på med ChatGPT, den gratis version, det er selvfølgelig, den er gratis, det er jo super fedt. Det er også, at den bruger ChatGPT 3,5, hvilket den er jo super god, men 4,0'eren, som vi kommer til lige om lidt, den er blevet målt til på mange områder at være mange gange bedre. ChatGPT, den er grounded i internetdata. Så det du kan, det er, at den kan søge ud i det store internet, og den kan give dig viden derfra. Den kan ikke give dig viden, hvis du sidder i en virksomhed omkring dine egne data, medmindre du selv fodrer den ind i det og siger, her er et billede, eller her er noget tekst, som jeg har kopieret et sted fra, kan du hjælpe mig med det? Og så er der heller ikke på den gratis version af ChatGPT, så er der ingen data protection, så det vil sige, du ved ikke, hvad den gør med sine data. Den tager i hvert fald dine prompts og alt det data, du giver den, og bruger det til at bygge den her large language model yderligere op. Og med de ord, så er netop forskellene her til ChatGPT Plus, så er det derudover, at vi kan nu også generere billeder. Vi kan bede den om at generere billeder, det er på baggrund af en model, der hedder, jeg kalder den DALL-E, men DALL-E. Den kan også lave analyser på diverse tekster, også på internetdata og så videre, og så kan den også lave analytics på billeder. Du kan simpelthen fortælle den og sige, hvad er der på det her billede her. Den bruger ChatGPT 4, og så kan man få forskellige plugins til den, som faktisk også kan for eksempel få den til at generere en PowerPoint, og den kan også bygge sine egne GPT'er, som man kan udstille til andre. Det er stadigvæk grounded i internetdata, og der er stadigvæk ingen data protection i Plus-versionen her, så den bruger dine data til at generere nye ting med. Det kan vi så komme ud over, hvis vi kommer videre til deres Enterprise-model. Enterprise-modellen, jeg kan se, at jeg har lavet en fejl i mine slides her. ChatGPT Plus er ikke gratis. Den koster, så vidt jeg husker, er det $20 i måneden per bruger, man gerne vil have. Enterprise-modellen her, den koster også. Den er heller ikke gratis. Det ændrer jeg lige slidesen, inden vi sender dem ud. Men den har jeg ikke kunnet finde en pris på. Der skal man spørge om og bede om en pris for at få det. Den kører også på GPT-4. Nu er der pludselig kommet data protection ind, så alle de data, du fodrer med, alle de prompts, du giver, de bliver ikke brugt til at opbygge den her language-model. Så er der også nogle ting med i Enterprise-modellen her, som man vil forsvare, eller som man vil forvente, når det er en Enterprise-model. Du får en dedicated admin-konsol, så du kan se statistikker og så videre. Du kan også give længere beskeder, det tillader den, og du får hurtigere svartid. Så det kan bestemt også noget af det her. Det er ChatGPT'en, det er det, der egentlig ikke har voldsomt meget med Microsoft at gøre. Hvis vi går lidt videre, så kommer vi til Copilot. Copilot er så Microsofts implementering af OpenAI's modeller. Og den første, den har de tidligere kaldt Bing Chat. Den er lige i sidste uge til Ignite her, så er den blevet omnavngivet. Det er ikke slået igennem alle steder endnu, blandt andet ikke i mine slides. Men den er blevet omnavngivet til nu at hedde Microsoft Copilot. Det er en gratis version, som Microsoft stiller til rådighed. Du kan gå ind og finde den inde på microsoft.copilot.com. Undskyld, det var omvendt. Copilot.microsoft.com. Der kan du gå ind og finde den, og så kan du begynde at snakke med den. Den er gratis, den kører på ChatGPT 4, og den kan faktisk lidt mere end den gratis, ChatGPT, altså OpenAI's gratis version. Blandt andet fordi den kører i ChatGPT 4. Så kan den også generere billeder. Den kan også lave analytics og billedanalyser osv. Den er stadigvæk grounded i internetdata, og der er ingen data protection, hvis du kører den gratis version. Hvis du så går skridtet videre og tager den, der hedder Bing Chat Enterprise, som jo også hedder Copilot, Microsoft Copilot Enterprise. Jeg skal lige have alle ordene lige i munden her. Den kan du komme til på nøjagtigt samme sted, copilot.microsoft.com, men den kigger på, om du er logget ind med en bruger, som har en Microsoft 365 licens. Hvis du er det, jamen så er der lige pludselig data protection involveret i det. Så garanterer de, at dine data de ikke kommer ud til resten af verden. De bruger den ikke til at bygge den her model op. Og de skriver endda også, at Microsoft kan ikke se de prompts og det data, du giver dem til rådighed.
Så det følger med de licenser, I allerede har, hvis I har nogle Microsoft 365 licenser. De lidt ældre Office 365 licenser er det ikke gældende for. Det kræver også, at der er noget opsætning inde i Microsoft-universet, men det kan man altid tage, hvis man ønsker at prøve sig af med det her. Så kommer vi så til den helt store her. Det er Microsoft Copilot for Microsoft 365. Det er et langt navn, men det kan alt, hvad Copilot Enterprise kan, og så har de gjort meget mere ved den. Hvis vi lige tager det kedelige først, så kræver det separate licenser, det her. Det kræver, at du betaler $30 per måned. Man skal i minimum købe 300 licenser, så det er noget af en investering til at starte med. Man kan kun købe dem direkte hos Microsoft. Man skal faktisk ansøge dem om at købe dem lige pt. Og så kan de kun købes som et tillæg til Enterprise-licensen, det vil sige E1 og E3 og E5-licenserne på Microsoft 365. Men det fede ved den, det er så, at Microsoft virkelig har gjort noget ud af den her. De har for alle de forskellige Microsoft-produkter, har de bygget et lille plugin, som gør, at den kan noget med det her produkt også. Og lad os prøve lige inden vi går videre og viser det, så en af de kæmpe store forskelle her, det er, at den er grounded i jeres virksomhedsdata. Den har også adgang til internet, den kan også læse derudfra, men den har også adgang til alt det data, som findes i hele jeres Microsoft 365 platform. Alt hvad der er tilgængeligt via Graph API'et, det kan den kigge på og lave analyser på og bruge i sine svar. Og hvis vi prøver at kigge lidt på det, så har Microsoft lavet de her data til stort set alle deres produkter. Det er til Windows, til Power Platform, til Teams, Excel, Outlook osv. Hele min liste nedad her. Og jeg viser lige ganske hurtigt lidt af, hvad er den. Jeg springer nogle af dem lidt let og elegant over, bare lige for at vi når at komme det hele igennem. Men med nogle eksempler. Så lad os starte med den, der hedder Windows, og det er faktisk lidt en snyder, fordi den er gratis tilgængelig på Windows. Den har ikke noget som helst med, den burde have været på et andet slide. Den kommer vi lige tilbage til, den viser vi senere. Vi går videre til Power Platform. Næste slide. Sådan der. Power Platform, hvis der er nogen af jer, der kender det, så er det en automatiseringsplatform. Du kan med et low-code værktøj opbygge apps og opbygge flows, som kan hjælpe dine medarbejdere med at være mere produktive i hverdagen og hjælpe med at digitalisere nogle processer. Det Microsoft har gjort, det er, at de simpelthen har indført en AI til at kunne hjælpe dig med at oprette og vedligeholde de her apps og flows. Så som I kan se på billedet her, så kan du indtaste en lille besked til den og sige, jeg vil gerne lave en app, som er med til at kunne lave kørselsregnskab for eksempel. Og så går den ud og kigger og ser, hvad har jeg til rådighed af data, hvad har jeg til rådighed af informationer til at kunne gøre det, og så kommer den med et forslag til det. Den gør ikke noget færdigt. Du skal stadigvæk have viden omkring de her platformer for at kunne gøre det færdigt, men den kan spare dig for noget tid for at bygge noget op til at starte med. Derefter så indfører de Copilot på Teams. Den kan flere forskellige ting. Den lyder meget lovende, vil jeg sige. Den kan blandt andet lave opsummeringer på beslutninger i et møde. Så hvis du på bagkant af et videomøde, du har haft, spørg Copilot, som er ude i siden, hvad er de vigtigste beslutninger, der er taget i det her møde, så kan den lave en liste med de beslutninger til dig, så du næsten kan bruge det som beslutningsreferat og sende ud til deltagerne. Den kan også generere indhold selvfølgelig, det har vi jo allerede kunnet se, at alle de andre modeller tidligere, de kan. Og så kan du også spørge den til detaljer i mødet. Så du kan spørge den for eksempel, hvem havde en holdning til, at vi ikke skulle gå den her vej, eller noget af den stil. Så kan den svare dig i forhold til, eller hvad er beslutningen i forhold til det her område. Så kan den svare dig på det. Så kan man jo sige, der er det jo meget tydeligt, at den går ind og laver analyser på videoer i hvert fald. Eller i hvert fald de her transkriptioner, som den også laver på videoer, eller på møderne. Så kan du også bruge den for Excel, hvor den automatisk kan lave analyser i Excel. Den kan simpelthen gå ind og kigge på dataene i et Excel-ark, og lave analyser, lave grafer og komme med svar til dig på det. Det kan også automatisk markere, hvis du har et langt Excel-ark med en masse poster, så kan du sige, vil du ikke markere alle de poster for mig, som har et tal, der er højere end det her i den kolonne, eller noget af den stil. Så kan den gå ind og gøre det, og den kan også hjælpe dig med at lave formular i Excel, så du ikke selv skal sidde
og google internettet tyndt for at se, om du kan finde ud af, hvordan du skal skrive din formular. I Outlook, der tror jeg også, den er rimelig stærk, fordi der kan den hjælpe dig med at skrive mails. Den kan, når du får vi har måske allerede set, de fleste af os i hvert fald, når man sidder i Outlook, så er der kommet de her forslag til svar. Det er nogle ganske korte svar på 2, 3, 4, 5 ord max. Men her kan man gå ind og bede den om at lave et lidt dybere svar og mere uddybende svar på dine mails. Og du kan også bede den om at generere et resume. Så hvis der har været en lang mailtråd, hvor du er kommet ind lidt på bagkant, og der har været en masse dialog frem og tilbage, så kan du så sige, kan du give mig et resume af den her mailtråd, eller kan du give mig et resume af alle mails, jeg har fået inden for den sidste uge omkring det her emne. Og så kan den hjælpe dig lidt med at komme hurtigt i mål der. Det er jo i hvert fald produktivitetsmæssigt super stærkt. Den kan også hjælpe dig i Word, og nu begynder jeg at gentage mig selv en lille bitte smule, fordi det er meget de samme ting, som den kan i de her ting. Den kan lave opsummeringer, den kan lave udkast til dokumenter, hvis du spørger den pænt. Og den kan også bygge nogle tabeller op og så videre. Og i alle de her produkter, der kan du selvfølgelig chatte med Copilot. Det samme kan du for PowerPoint, hvor den kan hjælpe dig med at oprette nye præsentationer, den kan få det til at se godt ud, og den kan faktisk også opsummere din præsentation, hvis du gerne vil have et lille resume-slide til sidst. Det er det her, vi har været igennem i dag, så kan den også gøre det. I OneNote, der kan vi gøre det samme. Den kan opsummere dine noter på tværs af OneNote, den kan lave to-do-lister på baggrund af nogle noter, du paster ind, og så kan du selvfølgelig også chatte med den. Og så springer jeg bevidst, loop components og en mere jeg sprang over, som også stod i min indledende, men den er lidt kedelig der, for det eneste den egentlig kan, det er, at man kan chatte med den, og den kan generere indhold. Så der håber vi, den bliver bedre på sigt. Nu kan jeg måske lige holde en ganske kort pause, Esben, og spørge dig, er der nogle spørgsmål i chatten indtil videre? Nej, ikke indtil videre. Fantastisk. Det var også kun for at købe på lidt tid, så jeg lige kunne få et slurk. Ja. Det var Loop Companion og Whiteboard, du har stået på listen, tror jeg. Super. Ja. Hvis vi går tilbage til det store overblik her, så har vi nu været igennem ChatGPT, og vi har været igennem Copilot. Og hvis vi så går ned til Azure OpenAI, så kommer slidet til at se en lille bitte smule anderledes ud. Fordi Azure OpenAI er simpelthen Microsofts version af at stille nogle API'er til rådighed, som kan noget med kunstig intelligens. Og jeg har bare lige kigget ind og se, hvad er det for nogle features, de umiddelbart har her. Og alle de features, de har her, det er noget, vi kan mappe om til den her featureliste, jeg snakkede om. Men det her, det er så deres specifikke produkter. For eksempel har vi den her AI Anomaly Detector, som jeg snakkede om. De har speech to text, så den kan lave undertekster på din snak. Og så omvendt text to speech, så den faktisk kan generere tale i det her tilfælde. Den har noget, der hedder en Q&A maker, så hvis du giver den en lang tekst med en masse informationer i, jamen, så kan den automatisk generere nogle spørgsmål og svar i forhold til den tekst, som kommer ind der. Så det her, det er hvad skal jeg sige, det er lidt toppen af poppen i forhold til AI. Den har simpelthen så mange services, som man kan benytte sig af, og som er rigtig gode til at kunne bruge i specifikke scenarier. Det er lidt den modsatte vej, om at sige, hvis vi kigger på Microsoft Copilot for 365, så er det meget, vi hjælper dig ud i de her applikationer, som Microsoft nu har med dine data. Mens med Azure OpenAI her der er det muligt at lave nogle plugins eller nogle apps, som kan en specifik ting i stedet for. Der er lidt spørgsmål i chatten her, spørger om Copilot er lige god og effektiv på alle sprog. Ja, rigtig godt spørgsmål, og det klare svar er helt sikkert nej. Det er den ikke. For eksempel, Copilot til Excel kan kun på engelsk lige pt. Og det tror jeg har noget at gøre med, det har mere at gøre med at generere de her formler i Excel, end det har egentlig noget at gøre med analyserne at gøre. Fordi det er jo den samme Copilot, den samme LLM, det er ChatGPT 4, der bliver brugt til det her hele vejen over. Og jeg har snakket rigtig meget dansk med ChatGPT 4, og den er faktisk super god til det.
Så analyserne og alle de andre ting, og genereringen af tekst, det er jeg ikke i tvivl om, det skal den nok kunne. Men jeg tror, når vi går ind og begynder at have sprogversionering på de enkelte produkter, så kan den måske godt være udfordret at sige, hvad kalder vi det, og addere 2 tal i Excel, hvad kalder vi det på dansk i stedet for. Og det er i hvert fald også en udfordring. Jeg selv står med nogle gange, hvis man lige pludselig sidder med en dansk Excel, hvordan hulen gør vi det her, der er der nogle gode hjemmesider til at lave lige præcis de oversættelser. Men det er ikke den måde, man selv vil have oversat det på mange gange, og der tror jeg også, Copilot kan være udfordret. Så nej, den er ikke lige god, den er ikke lige effektiv til alle sprog, men jeg tror langt hen ad vejen, så kan du komme et rigtig, rigtig godt stykke. Med også på dansk, selvom den ikke er officielt understøttet endnu. Jeg har lige et spørgsmål mere fra chatten, der spørger ind til, om der er nogen information omkring, hvornår Copilot bliver tilgængelig for andet end enterprise-kunder. Den mener jeg ikke, de har været ude med endnu i hvert fald. Jeg har heller ikke hørt noget om det endnu, nej desværre. Og når du så siger Copilot, så er det jo Microsoft Copilot for Microsoft 365, fordi Microsoft Copilot og Microsoft Copilot Enterprise er jo tilgængelige for kunder, som ikke kun er Enterprise allerede. Det er bare ikke dem, der har alle pluginsene i de forskellige apps. Ja. Tak. Godt. Ja, hvis vi kigger lidt på Azure OpenAI her igen, så har vi nogle ting, vi lige skal være ops på. Det er faktisk ikke noget, der kræver en licens. Ment på den måde, at Microsoft OpenAI, der betaler du med det her pay as you go, som Microsoft har som koncept. Det er noget, der sættes op inde i Azure backenden, og så per kald koster det en lille bitte smule. Du kan vælge imellem herinde flere forskellige modeller, både den her GPT 3,5 og 4. Så du kan selv vælge. 4'eren er selvfølgelig lidt dyrere at bruge, og 3,5'eren, den er så, den er så billigere, men 4'eren kan mere selvfølgelig. Den er stadigvæk grounded i internetdata, den har hele internet til rådighed, men du kan tilføje datakilder. Det synes jeg er en super stærk ting, for du kan faktisk tilføje datakilder, som ikke kun er alt det data, du har i Microsoft 365. Jeg har været ude og besøge kunder før, som har været bekymrede omkring deres data, specifikt i forhold til det her begreb, man kalder oversharing. Så har jeg rent faktisk mine data delt med nogle mennesker, som egentlig helst ikke må se dem, men de kommer ikke til at se dem, fordi de opdager dem aldrig. Med Copilot, som lige pludselig har adgang til al dine data, så bruger den jo al den data, som brugeren har adgang til. Så der er lige pludselig større chance for, at du får adgang til de data, du egentlig ikke burde have adgang til. Her der kan vi selv vælge specifikt, hvilke datakilder ønsker vi at tilføje, og også for andre produkter, vi gerne vil have. Der er selvfølgelig stadigvæk data protection, men som jeg siger, så er det her nogle API'er, der er interface for brugeren ud af boksen. For slutbrugerne. Der er nogle testting, man kan bruge derinde for at se, hvordan fungerer den her prompt, og hvordan fungerer det, hvis jeg spørger efter det her billede, eller noget af den stil, så man lige kan teste tingene af, men det er mere for administratorer. Så hvis man vil bygge noget for brugerne, så skal man til at kode en webpart, eller en funktion, eller lave et plugin i et andet system, eller bygge en Power App, eller et Flow, eller noget af den stil, som kan bruge det. Men alle de her forskellige teknologier, de har adgang til at bruge data inden for Azure OpenAI. Så det tror jeg var det, jeg vil sige om det. Jeg lovede jer tidligere, at vi skal lidt med ind i, at vi skal lidt mere ned i de her prompts, som vi har, og en liste, jeg har her, ting vi skal gøre, når vi skriver en prompt, fordi det er ikke. Man har læst meget i nyhederne, hvis man følger med i det her. Blandt andet var der nogen på TV2, tror jeg det var, som havde fået en familie til at bruge Copilot til at effektivisere deres hverdag. Det var for eksempel at tage billeder i køleskab og sige, hvad kan jeg lave ud af den her mad, og hjælpe med lektier osv. Alle de nyheder, jeg har læst, der har det været nogle super simple prompts, der er blevet lavet. For eksempel, hvad kan jeg lave ud fra indholdet i mit køleskab? Det er egentlig en simpel prompt, og vi vil alle sammen forstå det, hvis vi bliver spurgt om det. Det vi skal huske, når vi snakker med en kunstig intelligens, det er en kunstig intelligens, den er ikke mere intelligent end et menneske. Måske endda lidt tværtimod, fordi vi er gode til at udlede som mennesker. Vi er gode til at udlede ud fra alle mulige omstændigheder. Det gør
Det gør de her kunstig intelligens ikke. Så når du skal være en prompt, så skal du være meget, meget specifik, og du skal huske at få alle de ting med. Så jeg har lavet en meget simpel prompt her, det er lavet et nyhedsindlæg omkring snevejr. Det prøvede jeg at gøre et par omgange faktisk, fordi at man får forskellige svar hver gang man gør det. Det er jo en intelligens, den bygger selv, den genererer selv. Så det var alt omkring, hvor er vi glade for, at det blev snevejr, for nu skal vi ud og lege i sneen, til du skal huske at køre forsigtigt, når du kører til og fra arbejde, og til nu holder vi snefri. Og, altså, den havde alle mulige forskellige omstændigheder med i det her. Så jeg har de her 5 punkter, som jeg synes, det skal man huske at fortælle den, når man nu prompter. Du skal beskrive, hvem er afsenderen. Den her AI, når den nu kommer med et svar, hvem skal den så være? Det kunne være, at det skulle være en kommunikationsmedarbejder, for eksempel. Det kunne være, at den skulle være en IT-supporter. Det kunne være, at den skulle være en nyhedsoplæser fra et nyhedsmedie. Det kunne være, at den skulle være en forælder, der snakker til sine børn. Så der skal man ligesom give den en kontekst. Hvem er du? Og så skal den også beskrive, hvem er din modtager. Hvis du nu er forælder til barn, jamen, så skal du fortælle, at det er måske et barn på 12 år, du skal snakke til. Så det kan godt være, at jeg beder dig om at forklare mig kernefysik, men du skal gøre det som om, at du fortæller til et barn på 12. Du skal også fortælle, hvad er tone of voice. Så du kan godt sige, at det er til min virksomhed, du skal snakke. Men hvem er din virksomhed? Er det primært din CEO, eller er det en sælger, en konsulent, en marketingsmedarbejder? Det betyder noget for, hvordan man snakker. Jeg snakker også typisk anderledes, afhængigt af, hvem jeg snakker til. Jeg er sikker på, at det gør vi de fleste af os i hvert fald. Og den her kunstig intelligens, der ved ikke, hvem den snakker til. Så skal vi også beskrive, hvilke emne vi snakker omkring inde i den her chat. Og i det simple prompt heroppe, der var det lidt omkring snevejr, ikke? Men det kan vi godt uddybe lidt. Hvad er det for et emne, vi snakker om? Og vi skal også beskrive, hvad er det for en opgave, vi gerne vil have den her til at løse. Det er forholdsvis nemt, hvis du skal generere et billede. Det er forholdsvis nemt, hvis du skal generere opskrifter. Men det kunne også være, jeg vil faktisk gerne have dig til at skrive nyhed til min intranet. Eller jeg vil faktisk gerne have dig til at hjælpe den, der spørger dig, eller mig, der spørger dig, med som om du er en IT-supporter, så jeg sidder og har IT-problemer. Skal du generere noget, eller skal du bare komme med svar på mine spørgsmål? Og så skal du så også beskrive, hvad er det for noget input, den har til rådighed for det her. Et af dit spørgsmål selvfølgelig, det kommer der noget input omkring, men det kan også være, at der er noget ekstra data, den skal have til rådighed. Jeg har lavet et par eksempler, fordi det her blev måske en lille smule abstrakt for det hele. Men hvis vi kommer med eksempler her. Det her det er en prompt, man kunne skrive til en kunstig intelligens. Du er en kommunikationsmedarbejder, som arbejder hos Engage APS, som skal hjælpe med at skrive nyheder. Målgruppen på nyhederne er alle medarbejdere i virksomheden, så nyhederne skal skrives på en måde, hvor de møder læseren i øjenhøjde. Nyheden, du skal skrive om, handler om, at det er noget snevejr i Danmark, og vi derfor skal passe på, når vi kører til og fra arbejde. Dit svar til denne chat, nu kommer vi til opgaven, skal være nyheden, som jeg kan sende ud til alle medarbejdere. Jeg har tidligere skrevet en nyhed, som jeg var meget tilfreds med. Teksten i den tidligere nyhed kan du læse her. Og det at den kan læse en tidligere nyhed, det er jo rigtig godt til at hjælpe den med at komme med for eksempel, at finde tone of voice og finde ud af, hvordan skal jeg formulere mig osv. Et andet eksempel her, det er, hvor jeg er en HR-medarbejder, der skal hjælpe med at skrive jobopslag. Vi søger på konsulenter med 365, som ikke kan kode. Og jobbet, du skal beskrive, det er en 365 konsulent eller konsulent og projektleder. Dit svar skal være selve jobopslaget, som jeg kan tilpasse og lægge op på vores hjemmeside. Og jeg har skrevet et jobopslag, så et link til det, som du kan tage udgangspunkt i. Vi er inde på noget af det samme her. Og et sidste eksempel, jeg har med her, det er, hvis man som konsulent hos Engage skal lave et webinar. Målgruppen, det er eksisterende og potentielle kunder. Jeg vil gerne have en liste af emner, som jeg kan holde webinar omkring, og så lige komme med nogle eksempler på, hvad er det, vi tidligere har holdt webinar omkring. Så kan den foreslå, hvad kunne vi finde på af alt det, vi kan finde ude på internettet? Hvad kunne vi finde på derudover at lave webinar omkring? Og der har den faktisk også været god til både at komme med overskrifter, men også en ganske kort tekst. Hvad kunne du snakke om i det her webinar? Og så er der nogle do's and don'ts i forbindelse med sådan en prompt her. Jeg har hugget dem her direkte fra noget adoption-materiale, som Microsoft havde. For jeg synes simpelthen, det var så godt, det kunne ikke betale sig at lave selv. I kan selv læse, hvad der står på slidet her. Men
er nogle af de ting, jeg også har sagt, men det er vigtigt at være klar i spyttet. Man skal ikke være vag, og man skal være klar. Man skal holde det til en samtale. Det er ligesom at snakke med et andet menneske. Du kan ikke nøjes med at sige enkelt ord. Du skal holde det til en samtale og sige, jeg vil gerne, og så videre. Du skal huske at være høflig, og så videre. Men så den absolut vigtigste her, det er den, jeg har markeret. Check for accuracy. Fordi, som vi snakkede om tidligere, så kan det her kunstig intelligens godt tage fejl. Og det har jeg et lille eksempel på her. Jeg gjorde det som det var et tænkt eksempel. Jeg bad den om at skrive et indlæg til vores medarbejderhåndbog, hvor den skulle beskrive, de titler, vi har i Engage. Og jeg bad den bevidst om at tage udgangspunkt i de titler, som var i en PDF, som jeg har beskrevet i en PDF, som ligger inde i noget af det data, den ikke har adgang til. Det den så kom med, det var et super fint svar af en masse forskellige titler, den kunne forestille sig, at vi havde Engage, men det var ikke de titler, der stod inde i min PowerPoint. Så sagde jeg så til den, jamen, kan du nøjes med at beskrive de titler, jeg har i min PowerPoint? Og ja, det kan jeg godt, siger den så. Og så laver den et udvalg af dem og tager nogle enkelte titler, men det havde stadig intet med det at gøre, der stod i min PowerPoint. Så den prøvede faktisk lidt på at bilde mig noget ind, og give mig nogle data, som den bliver ved med at påstå, det her, det er det rigtige. Jeg var også, det her ikke helt ude i her, jeg var også ude i at sige, kan du se min PowerPoint? Kan du sige, hvor mange slides der er? Og det blev ved med at svare, ja, det kan jeg godt, og der er så mange slides, og det passede overhovedet ikke, for den havde ikke adgang til min PowerPoint. Så man skal altså tage det med et gran salt, og man skal huske at læse igennem, hvad det er, der står i svaret af den her. Så er der også nogle don'ts, det er sådan lidt de modsatte selvfølgelig. Du må ikke være vag, og du må ikke, du må ikke bruge noget uforståeligt sprog, som den har svært ved. Klar og tydelig, ligesom hvis du vil snakke med et andet menneske, der ikke kender dig. Så er vi sikre på at få de gode ting. Så har jeg lidt demo med her. Det jeg egentlig godt kunne tænke mig, det er at indføre. Jeg tror, vi er en lille smule bagud for tid, så jeg kunne egentlig godt bare tænke mig at sige, vi går ind på copilot.microsoft.com. Vi kan se her, at jeg er logget ind med min bruger, så min data er protected. Det står oppe i højre hjørne her. Det er den, man skal kigge efter, hvis man gerne vil det. Så hvis jeg lige hopper op og snupper en af de her prompts her, så kopierer jeg simpelthen bare, hvad jeg har skrevet ind før. Ja. Siger du en HR-medarbejder hos Engage? Det var det slide, jeg viste jer før. Jeg har bare kopieret ind. Du skal nu lave et jobopslag til det her. Det tænker den lidt over, og så begynder den at svare. Og den svarer heldigvis i et tempo, hvor jeg selv kan nå at læse med. Nogle gange kan det være lidt generende, men at man skal sidde og vente på den, hvis den skal skrive lange tekster. Men den kommer faktisk med nogle rigtig, rigtig gode ting. Og formentlig, nu læser jeg jo ikke lige, hvad den skriver her, men formentlig kommer den med noget, som er meget tæt på et jobopslag, som jeg kan lægge op på hjemmesiden, og jeg bare lige skal tilpasse til de enkelte ting. Jeg beder den lige om at stoppe her. Fordi jeg nu sidder i Edge her, nu prøver jeg lige at lukke den her Copilot igen, så har jeg fået en knap op i højre hjørne, som også hedder Copilot her. Hvis jeg klikker på den, så kommer jeg ind på Bing Chat Enterprise igen, som I kan se, og jeg kan snakke om nøjagtigt de samme ting. Så jeg har faktisk min Copilot embedded i Edge. Og hvis vi skal gå et lille skridt længere, der fik jeg den frem. Så er der faktisk også kommet en Copilot til Windows. Den her, den er ikke tilgængelig i Europa endnu. Jeg har måttet snyde lidt for at få den frem på computeren. Men jeg faktisk, hvor jeg via en genvejstast kan få Copilot ind på min computer, og jeg kan begynde at snakke med ham her. Så jeg har de her ting tilgængelige. Og jeg kan faktisk også skrive ting, som den skal gøre på min computer. Jeg har bedt den om at slå dark mode til, for eksempel, og det gør den rigtig fint. Så siger jeg, er det rigtigt forstået, at du vil have mig til at slå dark mode til? Så skal jeg trykke på en knap, og så gør den det. Så mange af de her indstillinger, jeg nu gerne vil lave på min computer, det er nogle ting, som jeg kan bede den om lige pludselig. Og jeg ikke selv behøver at huske, hvordan jeg kommer frem til. Vi gemmer den lige væk igen. Og så hopper vi direkte over til et andet eksempel, jeg gerne lige vil give jer. Det er nemlig et eksempel på OpenAI. Det er lidt svært at forestille sig måske. Men det jeg har gjort, det er, hvis jeg opretter en nyhed inde på vores intranet her,
så har jeg lavet en skabelon, som hedder en nyhed med AI-assistance. Jeg ved af min søn, at jeg ikke må kalde det AI, fordi det er en fordanskning af et engelsk forkortelse. Det er noget meget mærkeligt noget. Når jeg opretter den her nyhed, så skal jeg selvfølgelig give den en titel. Lad os bare skrive et eller andet. Men så har jeg over i højre side her, der har jeg en lille webpart, som siger, hvad skal nyheden handle om? Og her kan jeg så vælge at skrive et eller andet emne, som jeg synes, nyheden skal handle om. Det, der er fedt ved at gøre det på den her måde, det er, hvis jeg går ind og redigerer den her, så har jeg faktisk givet den her en systemprompt. Jeg har fortalt den allerede, inden jeg går i gang med at skrive, inden jeg som bruger går i gang med at skrive, at jeg er en kommunikationsmedarbejder, og jeg skal hjælpe med at skrive nyheder. Du skal besvare med nyheder her, og du kan godt lide at skrive lange nyheder med masser af tekstformatering og punktopstilling. Det er bedst til demo, ikke? Og den næste besked, du får, den fortæller, hvad nyheden skal handle om. Her kunne man gå ind og skrive alt muligt omkring tone of voice, omkring hvem vi skal skrive til, og baggrund og så videre. Men hvor vi her kan gå ind og skrive en nyhed omkring, lad os bare sige, snevejr igen. Og så begynder der at tænke, og der begynder at tykke på svarene. Og den er lige nu implementeret sådan, at den kommer med det hele på én gang, så den skriver ikke, lidt af gangen. Men flere gange, jeg har testet det her med flere forskellige prompts, simple prompts, så kommer den faktisk med nogle nyheder, som jeg egentlig bare kan tage fat i her, og smide over i min tekst. Og så er jeg rigtig langt med den nyhed, som jeg egentlig prøvede at starte med at skrive. En super simpel lille ting, som kan gøre det nemt for vores medarbejdere i dagligdagen at bruge. Yes. Et andet eksempel på nøjagtigt den samme webpart. Nu så jeg redigerede den her lille webpart og viste, at man kunne skrive ind, hvad den skulle være. Her der har jeg lagt et eksempel ind med IT-support, hvor jeg inde i webparten har givet den allerede på forhånd som redaktør, har fortalt den, at du skal være en supporter, som hjælper folk med at løse IT-problemer. Så her, der kan jeg så skrive, min mus virker ikke. Og så ved den allerede, at den er en supporter, den skal hjælpe med computerproblemer, så den kommer tilbage med et forslag til, hvad kan du gøre? Tak for det beskeden. Lad os se, om du kan løse problemet. Har du tjekket, om den er tilsluttet computeren? Har du prøvet at genstarte din computer? Alle de her ting, som first level support meget gerne skulle hjælpe kollegaerne med. Det er også noget, der kan tage presset af fra en frygtelig masse kedelige opgaver fra en IT-afdeling i en typisk dansk virksomhed. Og det der er stærkt ved den her måde at gøre det på igen, det er, at jeg som bruger, der skal jeg ikke vide, jeg skal ikke lære, hvordan jeg skriver prompts. Jeg skal ikke lære at skrive alt det her udenoms, fordi det har vi klaret allerede. Det har vi fortalt den inde i webparten. Så et godt eksempel på, hvordan man bruger Azure AI i stedet for Copilot. Alle de forskellige typer af Copilots, der nu er efterhånden. Nej, det var en masse snak. Jeg er gået en lille smule over tid. Esben, er du faldet helt i søvn, eller har du mod på at snakke lidt omkring? Ja, vi gør det lige super kort, 2 minutter. Fordi der er jo stadigvæk det her at sige, hvordan introducerer vi det i organisationen. Og det er AI lidt bredt, fordi det er ikke kun Copilot fra Microsoft 365, for der har vi jo det her med, at vi skal ud og have 300 licenser. Så mange danske virksomheder vil nok starte med Copilot Enterprise, som er den gratis udgave. Men det, som man kan jo sige, der er rigtig meget, hvis du klikker en gang, der er rigtig meget hype og også det her begreb, der hedder FOMO omkring hele AI, at sige, men hvad er det egentlig? Giver det overhovedet mening at gå i gang med, eller er vi allerede for sent på den, og hvad er det for noget, og så videre. Men man kan sige, det er generative AI, og hvis man tager sådan en hype cycle her, så ligger det absolut i toppen af, hvad der er hypet i øjeblikket. Altså forventningerne til det er kæmpe store. Hvis man kigger på Gartners tal, så siger de, at i løbet af 5 til 10 år, så når vi det her plateau af effektivitet. Så det er ikke for sent endnu. I er ikke for sent ude, men det er ikke ensbetydende med, at man skal vente 5 til 10 år med at gå i gang med det. Man skal nok gå i gang med at bygge erfaringer op nu. Og hvis vi kigger på det næste slide, så hvis man nu lægger hype-cyclen ned over sådan en standard adoption model, som siger, så er vi i det her område, som er peak of inflated expectation, og det vil sige, dem vi skal snakke med, det er en meget begrænset målgruppe, det er vores innovators og vores early adopters ude i organisationen. Så jeg tror ikke, I skal ud og rulle det bredt ud til hele organisationen.
I skal kigge på og sige, hvem er egentlig klar til det her. Early adopters er typisk kendetegn ved, at de er lidt nysgerrige på ny teknologi, og de kan også acceptere, at det ikke er 100% færdigt, måske, eller at det ikke er 100% de svar, man får fra det. Så dem skal I ud og finde, og så er det dem, vi skal i gang med nogle piloter på. Hvis man så kigger på, at det er en god idé, Microsoft tal, skal jeg skynde mig at sige, de har selv været ude og kigge på Microsoft for Copilot, og ja, så ikke overraskende har Microsoft fundet ud af, at det er en rigtig god idé at bruge deres eget produkt. Men ikke desto mindre, hvis man kigger lidt dybere i deres tal, så er der nogle ting her at sige, hvad er det egentlig for nogle use cases, hvor vi begynder at se effekt. For eksempel det her med at lave first draft, som er noget af det, Martin også har vist til en nyhed, eller til en mail, eller noget andet. Og så er der også det her nede i bunden, at det måske giver en lidt højere kvalitet i det, man laver, fordi at vi starter et bedre sted, og måske kan få noget input til en kreativ proces. Så det er en god idé at gå i gang med, og der er egentlig gode tal, der underbygger, hvad det er. Men hvordan kommer vi så i gang? Og det er egentlig så dejligt, synes jeg, når man kigger på, hvordan skal vi i gang med at implementere AI? Jamen, vi skal kigge på vores early adopters, men der, hvor man egentlig starter, det er med at det her det er en Microsoft-model igen, men der er fem områder, som de siger, man skal arbejde med. Og det første er at finde ud af, hvad er egentlig vores strategiske udvikling i forhold til kunstig intelligens. Hvad er vores mål med det? Hvad er det for nogle use cases, vi har det? Og hvordan kommunikerer vi AI til organisationen? Så skal man kigge på sin teknologiske parathed. Hvad er det for en bruger? Hvor er vi henne i forhold til det? Så skal man have nogle in-house kompetencer, nogen der kan drive det. Så skal man lave change management, og så skal man styre på sin governance. Det fede i det her, synes jeg jo, det er at sige, men det er jo præcis det samme, vi har sagt omkring intranet og Teams og hele Modern Workplace implementering de sidste mange år. Så i hvert fald indtil videre, så er det kendt metodik omkring at implementere de her ting. Godt. Et lille tilbud her til sidst. Hvis I har en god Azure AI use case, det var det her Martin viste med at skrive nyheder, for eksempel inde i dit nyhedsmodul. Jamen, hvis I har en god case, så kom til den med, så er vi egentlig klar til at dele udviklingstiden på den, sådan at de betaler 50%, og vi betaler 50%. Det andet tilbud er at sige, jamen, hvis I gerne vil i gang med at snakke AI, jamen, hvis I kan samle jeres ledergruppe, så kommer vi gerne ud og giver et introduktion til at sige, hvad er det her AI for noget? Hvordan kan det bruges i jeres organisation? Og prøve at tage det faste skridt omkring hele jeres strategi her. Og igen, det når vi nok ikke på 3 timer, men det er et startpunkt for at begynde at snakke AI, hvor vi kan hjælpe med måske at sætte det i gang. Ja, så er vi gået godt og grundigt over tid. Der er lige en Q&A her. Ikke en Q&A, det er fordi jeg så kigger, der er et spørgsmål over, vi skal have lidt. Men der er en QR-kode, så hvis I tager den, så kommer I til en online formular, hvor I lige kan give lidt feedback på vores webinar, så vi kan blive endnu bedre. Og når I så har telefonen fremme, så er der også her mulighed for at tilmelde sig vores nyhedsbrev. Og så kommer der en række nye webinarer. Vi har ikke helt kommet med planen for 2024 endnu, men den er på vej. Og så tror jeg, at vi siger tak for i dag, og så stopper vi optagelsen, Martin, og så bliver vi lige hængende, fordi der er stillet et spørgsmål i chatten, som hedder, hvordan får jeg Copilot til at skrive et resumé af et dokument, for eksempel Microsoft licensbetingelser for et produkt? Er det nok at have en kopi liggende på min laptop i stedet? Ja, den kan jeg godt svare på. Det er et super godt spørgsmål, fordi det kommer meget an på, hvilken Copilot du har. Hvis du har Copilot for Microsoft 365, så har den jo adgang til alle dine data, men det lyder lidt til, at det faktisk ikke er det, du har lyst til. Hvis du så bruger Copilot som enten Microsoft Copilot eller Microsoft Copilot Enterprise, som ikke har adgang til dine data, så kan du faktisk uploade ting til den. Du kan i hvert fald uploade billeder, og alternativt så kan du tage teksten og skrive til den og sige, kan du lave resumé af det her for mig. Der skal du igen være opmærksom på, hvilken version du bruger, fordi hvis du sidder med noget data, som helst ikke skal ud på det store internet, jamen så skal du have de rigtige licenser for, at der er sikkerhed. Altså datasikkerhed for de ting, du lægger ud. Men hvis det er et Microsoft licensbetingelser for et produkt, det er jo offentligt kendt data, kan man sige. Så ja, det der vil man kunne tage linket fra der, hvor det ligger, og smide op i Copilot Enterprise og sige, og tjekke, at de kan læse det, og så bede dem om at resumere det. Ja.
Og så held og lykke med at få Microsoft licensbetingelser gjort kortere og opsummeret. Det er noget, vi alle sammen kunne drømme om. Ja, hvis det lykkes, så vil vi gerne se det. Ja, der er spørgsmål. Kan man pege på et enkelt dokument, Copilot skal benytte søge i? Ja, det kan man vel godt. Ja, Igen, hvad er det for en Copilot? Hvis det er Copilot for Microsoft 365, så kan du i hvert fald, ikke? Ja. Hvis det er Copilot... Og alternativt, så er det at få informationerne ud af dokumentet, og så give det til Copilot, enten som tekst eller upload i en eller anden, i en eller anden version. Hvis du bare bruger Copilot, så skal den uploades som billede eller give som tekst. Og hvis du for eksempel bruger Azure AI, så kan man godt få den til at læse ned i dokumenter også. Og hvis du Copilot fra Microsoft 365, den kan så også automatisk læse ned i dokumenterne og give adgang til alt det, man har adgang til. Men hvis du bruger Copilot Enterprise, som er den her, vi lige havde ude i siden, så kan du ikke pege på en fil lokalt på din maskine. Så skal du uploade den et sted, eller hvad? Ja, det skal du. Ja, det er jo svaret på det. Ja. Ja, jeg tror der ikke der er flere spørgsmål i chatten, og der kom en glad smiley. Det er godt, jeg håber vi fik svaret på det. Tak for jeres deltagelse. Beklager, vi lige gik 5 minutter over tid, men der var så meget spændende at snakke om. Tag endelig fat i os, hvis I tænker, vi har brug for noget mere overblik omkring det her, eller vi har brug for at mere konkret se, hvad det her er. Nu var det 3 kvarter crash course på AI i Microsofts univers. Men der er mange muligheder, så det er egentlig bare med at begynde at dyppe tæerne i det og begynde at få nogle erfaringer med det. Ja, så tror jeg, vi siger tak for i dag, Martin. Ja, tak for i dag.